Good morning, my internet family. Nina, hun er bounced afsted til kursus, og jeg, ja, hvad skal jeg lave i dag? Jeg skal bare sidde og edit, og hvad skal jeg læse op til noget engelsk, fordi vi skal have noget, vi skal have noget om navneord, hvordan man underviser i navneord på mandag. Så det skal vi i gang med. Jeg snakkede om i gårsdagens vlog, at jeg godt kunne tænke mig at høre, om I kender nogle fantastiske steder her i Danmark. Nogle flotte, fantastiske steder, som vi eventuelt kunne tage ud, os og mig og crewet, og lave nogle nice movies derude fra. Så endelig skriv det ned i kommentarfeltet. Jeg vil ved at samle en hel masse data sammen, så vi kan få tage ud på nogle fede locations, også bare måske med de fremtidige projekter, som jeg selv har, at vi kan bruge nogle af jeres locations, fordi jeres idéer er jo lige så gode som mine omkring, hvad der er flot. Og det gør ikke noget, hvis det er langt ude på landet, sådan, hvor der ikke er så mange mennesker og sådan noget. Det vil næsten være det fedeste. Hvor jeg hader den her kontorstol. Det er helt vildt, mand. Jeg får simpelthen så ondt i ryggen af at sidde i lange stræk her foran computeren og sidde og edit og sådan noget her. Fucking AIDS. Så jeg har kigget på jeres suggestions inde på her på vloggen, da I foreslog, hvorfor nogen jeg skulle købe her. Jeg håber sat med, at jeg får en i fødselsdagsgave, eller så må jeg selv modsætte, at du vil købe en, fordi den er virkelig, virkelig dårlig, den her. Fuldstændig smadret. Det er jo blevet november med Instant Family, og nu kører pop culture ting med Movember igen. Og jeg har jo her igennem de sidste stykke tid anlagt et lille teenage-skæg her, som ser sådan, okay, fuck dig ud, jeg kan kun gro skæg hernede, og så en lille bitte smule hen over læben. Men jeg vil lige minde jer om, at hvis I vil, så gå ind og support nogle af alle de her folk, som laver Movember-kampagner og sådan noget her. Det hele går til et godt formål. Nu blev der lige samlet 153 millioner kroner ind til knæk-cancer, og nu kommer der Movember og sådan noget. Altså, jeg vil virkelig råde jer til at gå ind og support de her courses her. Det går til en god sagstjeneste, ikke? Og plus, at altså, alle os mænd, nu taler jeg måske til mere de voksne her, lidt ældre, der ser med her, så del vlog. Men jeg vil virkelig råde jer til, mærk efter på jer selv, tjek jer selv ud, når I står i badet og sådan noget der. Lige tag godt ved pungen, og så lige mærk, er det hele, som det skal være, og hvis det ikke er, som det skal være, så tag ned til lægen og få jer selv tjekket ud, fordi jo tidligere man ser, man finder de her fucked up ting, tumors, jo større chance er der for, at man overlever. Jeg har ikke selv mærket, om der er noget ved mig selv, som er fucked up, men hvis der er nogen af jer, der mærker et eller andet, der er fucked up, tag ned til doktoren. Der er ingen grund til at udskyde det. Det er bare med at få det væk ud af verden. Knæk also cancer. It's a cancer mouse. Så det var lige en lille opfordring. Jeg vil selv ind og supporte nogen derinde. Jeg tror ikke, jeg laver sådan en Dalvlog-kampagne. Altså, der er nok Dalvlog ud over internet. Men jeg er sikker på, at der er andre, som laver Movember shit i den her november. Gå ind og check it out, der er Mental Family. Yo, Team Family. Jeg må beklage, at lyden på for grimt til tv er blevet busted. Jeg troede fuldstændig fuldt og fast på, at editet det var helt fint, at der ikke var sket noget, men jeg må beklage, der kommer ikke nogen episode op, fordi det er busted. Det dur ikke. Altså, lyden er alt for lav, og da jeg så redigerede det, var alt i den skønste orden, og nu er det fucked up. Og jeg har selvfølgelig slettet filerne, fordi jeg sad og redigerede på min laptop. Ja, total noob mistake. Det er fucking shit af mig, men der er ikke rigtig noget at gøre ved det, team. Jeg sidder lige nu og bare balls deep i Kina editing lige nu, og jeg sidder op til optager noget speak, som skal laves til, som skal bruges til videoen her, og I fucking godt glæder, at det bliver ordentlig epic, og det er også bare mega svært. Det er fucking svært at lave det her, fordi det er noget, jeg ikke har prøvet før, så jeg sidder sådan lidt og opfinder den dybe tallerken sådan hen ad vejen, for den måde, det skal redigeres på og sådan nogle ting, så ja, det er bare kryds fingre for, at de her film, de bliver epic. Jeez McGee, man. Det er det er en stor opgave, det her. Hold da kæft, man. Men jeg har en god nyhed. I næste uge, der kommer shoppen op at køre med alle Kina-billederne. Den her blandt andet, og så kommer der vist 3, 4, 5 mere, som man kan vælge mellem, og det bliver til en rigtig, rigtig sådan fornuftig pris. Og I skal huske på, at når I bestiller billedet, så er det også printet og sendt og det hele. Så det arbejder vi rigtig hårdt på. Jeg har Michael over i København til at gå full retard. Så hvis I ikke når det næste uge, så når vi det i hvert fald i næste uge igen. Vi arbejder på højtryk, og jeg arbejder på højtryk med Kina-projektet lige nu. Filmer og jamen altså, goddammit, der er nok at se til. Der er rigtig mange små ting, der skal laves ved det. Det er derfor, projektet er så omfattende.
og mega interessant en jeg arbejder med, fordi det er sådan helt nyt, som jeg har sagt tusind gange nu. Team Family. Mig og optage af lyd og voiceover lige nu, det er bare et... Alt, stort set alt det, jeg har lavet i dag, det har bare gået kage, fordi jeg har brugt 5D'ernes soundboard. Og lyden er bare totalt weak. Altså, den er totalt shit. Så da jeg sådan havde siddet og redigeret det hele og lyttet til det på computeren, så... så alt voiceoveren lød fint nok inde i Adobe Premiere. Men det øjeblik, den blev eksportet, og jeg viste den til Nina i VLC, så lød den bare mega weak. Og det var fordi, jeg kom til at skrue op. Det skal man nemlig huske, når man sidder og redigerer, at man ikke har skruet helt op for lyden, fordi det giver et falsk billede af, hvordan lyden den bliver. Og så 5D'ernes audio soundboard er bare så fucking shit. Så tilbage til tegnebrættet og optage det hele på ny. Cancer, man. Team Family, jeg sidder her og kigger på mit dagens schema, og altså jeg kan bare se, at der hvor der står aftensmad og læse engelsk og cykle en tur, det er bare, altså, det er overhovedet ikke blevet overholdt i dag. Jeg har bare siddet og kørt hele dagen nu, og så er jeg bare nået en mur. Så ja. Ja. Ja, det er godt Nina, hun laver mad til mig lige nu, fordi det er... Jeg ved ikke, jeg behøver til at spille Call of Duty eller andet nu, for lige at komme lidt ned igen. Åh, ja. Åh, team, det er første gang, jeg er ude af lejligheden i dag. Godt, man har frisk luft, kan jeg godt mærke. Jeg tror, vi skal have sådan noget kylling med grøntsager og et eller andet der suppe. Og internet family, jeg beklager. Jeg beklager, at så vlog i dag ikke har været så interessant, men jeg sidder virkelig seriøst balls deep i editing i øjeblikket. Nu skal jeg lige bruge en time eller to på lige at forberede mig til i morgen, så jeg også bare ved, hvad der skal ske. Kan I have det godt med internet family? Funk ses frisk i morgen til en ny dag, og på onsdag bliver jeg 25. Tjut, det bliver fucking awesome! At the moment that they were alive.